Okay, godt, vi er i gang. Vi er i gang med et fysikforsøg her, hvor vi vil vise, at ladede partikler de bliver afbøjet i et magnetfelt. Og det vi har her, det er en radioaktiv betakilde, som udsender elektroner. Elektronerne bevæger sig med 200.000 km i sekundet, så de har rigtig meget fart på. Den putter vi herind i et rør, og røret der har vi puttet noget sølvpapir omkring, for at alle de partikler, der bevæger sig ud i siden, du skal lige gå ud, alle de partikler, der bevæger sig ud i siden, de bliver bremset af, staniolpapiret, så de forsvinder. Det vil sige, at der er en strøm af partikler, der bevæger sig lige igennem her. Og hvis vi placerer et Geiger-Müller-rør lige foran her, så kan vi måle, at der kommer radioaktiv stråling ud igennem røret. Her, hvis du går her, hvis vi filmer herover, så kan vi se, at vi har en strømforsyning. Og vi har valgt en, hvor der er sådan en max current reach på. Det er ret vigtigt, ellers så kan man kortslutte systemet. Så vi har en strømforsyning her. Vi har nogle ledninger, der går over til en elektromagnet på den ene side. Der sidder også en elektromagnet herover, og de er sat i parallel. Det vil sige, ledningerne de sidder sammen herover. Okay? De laver et kraftigt magnetfelt med feltlinjer, der går på tværs mellem de to magneter her. Når vi skruer op på strømforsyningen herover, så får vi magnetfeltet, og nu vil, i stedet for bare at flyve lige midt imellem de to Geigerrør her, så vil partiklerne blive bøjet enten nedad eller opad og ramme ind i tællerne. Så det er ideen i forsøget her. Det har vi prøvet at gøre, og hvis vi kigger her på tavlen, så startede vi med at lave en baggrundsmåling. Det vil sige, at vi målte, hvor stort tælletallet var, mens der ikke var tændt for magneterne. Det vil sige, at partiklerne bare fløj lige igennem. Og vi kan se her tælletallene over, vi kan se, at gennemsnittet var 6 på den ene og 7,2 på den anden. Så der kom næsten det samme igennem. Så skruede vi op for magneten i måling 1 her, og nu kan vi se på den øverste her, at gennemsnittet kun er 4,4, mens den nedre steg til 13. Vi har altså tydeligt bevist, at magneten ændrer banen for de her betapartikler, så de ryger ned i den nederste detektor. Det vi ikke har noget at skrive her, det var, at vi efterfølgende skiftede ledningerne i strømforsyningen, så vi fik den til at bøje opad i stedet for. Så vi kunne måle, at vi kunne dreje partiklerne begge veje. Så det er altså en måde at vise, vi går lige tilbage til forsøgsopstillingen. Det er altså en måde at vise, at en magnet kan bruges til at afbøje ladede partikler. I det her tilfælde fra vores betakilde. Yes.